flot bus her, som skal køre os til vores næste sted. Halløj. Agnes, har du fundet noget godt, skat? Vi går godt op og spiser morgenmad i en del af tvivlen. Ej, det er mega godt, det der. Har I fundet noget stort? Ja, en meget flot steg. Det var den, der tog os til det. Det er sådan en orange. Det var også den, mig og Agnes kigge på. Prøv lige at se det her serpentine, det synes vi... Og se, det er også... Altså, den avle tager den der avle, den er... Er kejlen, ikke? Det er ikke guldfund, det der. Oscar, han er omringet af lokale gæster. Eller er de måske så lokale? Hvad siger den her? Ah, flot. Det var faktisk en af damerne, der kom hen, og hun så, vi hældte den ud, så siger hun, oh, don't touch these ones, very dangerous. Er det rigtigt? Hvad betyder det? Ja, hvad betyder det? Bare for en hvad betyder det? Okay. Hun sagde bare, kan du huske, hun sagde, at hun så det, og sagde, vi måtte ikke røre ved dem der. Så det er en, der arbejdede her? Ja, så sagde vi vidste godt, at de var farlige, så vi var meget med ikke bare at stikke hele andet ned. Vi tager en pind i vores skubber til dem. Ja. Men man kan se, om der er noget i dem, på den måde, de ligger. Ja. Havde I nettet med? Nej, vi har bare fundet en pind, og så gik vi at skubbe til den. Hvor er der stadig en? Der er stadig en lille fyr her. Hvad for en synes du er den første her? Jeg kan ret godt lide den her. Ja, det synes jeg også. Ja, den er mega lille. Du kan lige se den der. Den er meget lille. Ej, hvor lille du har det. Den kan jo ryge ned igennem ravnerne. Ja, jeg tror, man kan høre herude, den her. Du prøver? Hvad er det, den jeg fandt? Hvorfor er det, man kan høre herude, den egentlig? Der er en jamel i den her. Siger en suslyd, så gør de altså. Hvem er det, der har den her? Fundet den her? Nej. Jeg tror mere, det er noget med formen. Der er en jamel i. Den har sådan den der, for den form, den er krøllet på, så hvordan luften sådan lidt trænger ind igennem. Ja, det er jo ligesom et øre, ja. Ja, det er det, ja. Mor, der er en jamel i den her. Og der er en hjemme i det, der er nemlig til at være nødvendig. Nej. Ej, du kommer ud til det der. Det så er vi på Siquijor, og det er den første morgen. Og vi skal ud og snorkle. Der er et helt fantastisk rev lige herude. Og så står side og venter på mig. Og lidt længere ude kan man se Marie og Agnes og Oscar, der begynder at svømme ud af. Det er meget, meget smukt. Lidt sådan Maldiverne-agtig her. Kom nu, Hede. Så er vi ved solnedgang ved Siquijor. Helt vanvittigt lys her. Det er altså, det har vi da aldrig set noget lignende det her. Det er helt vildt. Det er helt vildt altså. Jeg har mistanke om, at slangestjerner spiser snakke. Ja. Det får vi på.
Er det? Ej. Se der, ja, det er jeg fandt. Ej, det er flot, det er. Prøv at se, Magnus fandt. Den er sådan, ej, er et, den er sådan overbelagt. Sådan. Ja, den har så et fedt noget. Den ligger den der. Vi kan prøve at lægge den ind til... Lad os lægge ned til nogle af slangestjernerne. Side derinde. Hvad er det der? Død mur live fra Siquijor. Ja. Siquijor. Hvor det var. Og du bøjer en lille bitte smule. Det er meget lidt. En lille bitte smule til sidst. Åh, kæft hvor godt rundt i ryggen, mand. Så skal jeg lave til. Jeg fandt ikke, at jeg lavede fra 2 meter eller sådan noget. Mm. Nej, det gør heller ikke godt. Ja, jeg kan jo ikke. Der lavede jeg død for 2 meter og sådan noget. Hvad? Det er fordi, jeg er lidt puttet. Men det er dejligt. Det er sjovt, bare lige på 100 meter ned. Jo, det er meget godt. Det er flot, det her. Jeg elsker det. Elsker det, altså. Det er meget smukt, altså. Det var flot af aften i går. Ja. Måske en flot måde ud og så på mig. Så til beautiful. Her har vi etableret vores romalejr ved svømmepoolen. På Har du så 2 tricks, mor? Har du så 2 tricks? Mhm. Nej. Hvad er far? Jeg tror lige, at jeg har været lidt tør for at sige, hvad der er far? Du har ikke taget mango i, vel? Banan, hvorfor? Smør virkelig. Hvad er den her? Yes. Bacon, ham sausage. Yeah. Bacon. Bacon. Okay. Toasted bread or French toast? French toast. Okay. For the fresh fruit? French toast. And mango. Yes. Can she change the light breakfast to American breakfast instead of? Yes. But still the cranberry juice. Okay. And since you want to say. Yeah. And still the green tea. Okay. And then scrambled egg. Okay. And bacon. Okay. Hej. Så står det 5-2. Ja. Nu er jeg en af dem. Ja. Skal vi ned til side eller og lige her lige hen ned, Magnus? Ja. Nå ja, det var fint, hvis du var i det. Men jeg kan jo lige sige til dig, om det er godt. Ja. Hvis det er godt, så kan du komme ned til mig. Ja. Har du spurgt, hvad det er for en båd? Nej, men det er fordi, jeg kan. Ja. 19? 90. Yeah, yeah. If it's... Have you signed 130? Yeah. For example, have you signed? Nu er vi ved Siquijors 1-3, hvor man kan få nogle fisk til at spise ens fødder, og så også kan han tørre. Hvad er Oscar tør? Har de bidt i dine futter? Ja. Ah? Har de nipset? Nå, okay. Den der fisk, hold op.
No, no, no. Så har vi så Siquijor største træ. Skal jeg længere ned siden? Prøv at se, hvor glade de er for det tog, jeg har lagt. Det var lige i den, altså. Åh, hvor er du læks. Ej, den store ikke kommer. Bare tag den ene. Åh, nej, det er den store kommer. Ej, den store. Den store. Den store der. Den der kommer. Den gik lige efter min hårhud over på bag. For den der gør bare lugt. Oscar, Oscar. Hvad var det, der gør så lige? Jeg vil bare prøve, det gør ikke noget. Far, der var en stor en. Mor, der var en af de store, der gik hen og spiste. De er helt vildt. Det gør de. Det gør de. Mor. En af de store fisk, den spiste far. En af de store der. Og så havde jeg ikke set det, så det blev sådan lidt... Ej, der kom sådan en, som så kom bagfra, og så havde jeg ikke set den. Og så gjorde den sådan rigtig hælen på mig. Jeg sådan rusker lidt. Ej, det var bag. Jeg havde ikke set den. Den kom til dem i hælen. Det er sjovt, fordi det var Tobias special retning. Der er mange, der nyder det, tror jeg. Ja, de er ikke sådan. Der har ikke været så meget... hvad hedder sådan noget? Kan I se den her i sådan en ren solskin? Ja, det er rigtigt, ja. Ja. Sådan noget lækker træ, hva'? Yes, we are, yes. Den filmer. Og hvad er det for en tyrehoved, han har lavet? Hvorfor? Fordi vi synes, at det var hyggeligt at skulle slutte af det samme sted som sidst. Ej, for... Og du sagde, at du gerne ville have det der... Jeg vil gerne have barbecue. Hungarian, og så Oscar var kommet tilbage og var sådan en halv dunken. Hun gav sådan lidt stive krammer, husker jeg. Ja, det synes jeg bare. Ja, hånden indover. Jeg kan huske min oldemor, Olgas. Nej, Ebba hed hun. Ebbas... Jeg synes, vi skal prøve det. Det er dyrt, men altså, hvornår kan man lave et natdyk igen? Og så også svare, mit mål er at blive F-armstik. Jo. Og så er jeg et skridt tættere på. Ja. Det er rigtigt. Det skal I prøve, synes jeg. Altså, mor, så er vi jo et skridt tættere på et barn. Mor? Hvad? Hvad er dine sprog snakke, de der? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke hørt det, for jeg er ikke helt rigtig helt snak. Der er bare en bobler derovre. Ja, der er nogle andre dykker derovre, hvor bare... Og det er den her, det er den her.
Er jeg sidste mand? Ja, okay, det er lidt pinligt. Der er andre end os, vi har henholdt, hva'? Ja. Banana shake. And the watermelon juice is coming. Du kan også køre. Jeg bare led af stranden. Det er, hvad vi møder Oscar og mor på vej nu skal. Ej, for vi skal altså... Far, jeg gider ikke bare gå på stranden. Nå, men den er jo... Caféen ligger nede. Så er vi kommet frem til vores sidste dag. Og det er helt havblik. Vi har fået kapret ind af de her basthytter. Nu skal vi have vores skovtur her. Så venter vi på, at det store regnvejr bryder ud, hvor at der skulle regne lige så meget på en dag, som det regner hos os på 2 måneder faktisk, hvis det kommer. Det skal komme derude, det ser rimelig vildt ud. Og måske også storm, ikke? Jo, hvor vi sidder deroppe og hygge under. Det er den her. Du får den nu. Det er side, hun skal tage billeder for mig her. Meget små tykker. Så er vi kommet til vores næste rum her på Køkken Bisøsort, og det er virkelig en fed terrasse her. Vi har her. Det er her, vi skal ligge og slange os lige tilbage. Fantastisk udsigt, ikke? Thank you.
times. Ej, skider ikke. Og skal bøvle altid med at komme ud. Nå, der er han. Nu skal jeg altså skynde mig. Hvad sker der altså? Jeg ved, hvad det er. Der er altid to guitar. Nu er vi på en strand på Siquijor. Ikke særlig spændende snart strand bademæssigt, men vi har fundet flere muslinger end måske nogensinde før på så kort tid. Og Agnes, se det her. Der er hår på, så gider vi ikke. Må jeg lige, jeg skal lige filme... Ja. Det er lige filmeren. Marie, kan du lige tage de flotte til at få den op? Fundet lige her. Jeg synes personligt, at jeg har fået lidt kredit fra den der. Den har jeg aldrig set før. Synes de der. Den der, du fandt der. Se, hvad er din kejle her. Og den der kan jeg også rigtig godt lide, de der. Der kommer siddes folk. Alt sammen fået det lige her. Selv de lokale fiskere har selvbestænger nogle dage. Det er altså vildt.